Hej, i dag skal vi lave en halskæde, og jeg har fundet sådan et wavy mellemled her, vi skal bruge. Jeg synes nemlig, det er super fedt, sammen med en tværboret zirconia-dråbe i rosa farver. Den er super, super flot, så den tænkte jeg, den ville jeg rigtig gerne lave noget med. Så har jeg målt noget forgyldt stålkæde af til den længde halskæde, jeg gerne ville have. Så har vi nogle O-ring og en karabinlås. Og jeg tænker, at vi lige starter med at lave selve halskæden, kan man sige. Ved at vi tager en lille O-ring her, jeg har fundet. Den skal vi lige have åbnet op her. Det kører det ikke. Det er også den forkerte tang, jeg har taget, men det går nok. Sådan der. Så sætter vi lige kæden på. Og så har jeg fundet en karabinlås her, hvor der er O-ringe i, som er lukket. Og den har jeg valgt at bruge her. Så den sætter jeg også lige på. Sådan der. Det er vigtigt, at man sørger for, at O-ringen er lukket helt, så man... Så kæden ikke smutter af igen, eller låsen for den sags skyld. I den anden ende har vi samme procedure. Tager lige en mindre O-ring. Åbner op her. Når man skal lave halskæde og armbånd, så kan jeg godt lide, at man bruger de lidt tykkere O-ring. Og det er fordi, hvis man bruger en tyndere O-ring, så har det altså lidt lettere ved at åbne sig op igen. Og lige med halskæde og armbånd, synes jeg i hvert fald, det er ret vigtigt, at man er sikker på, at tingene de ikke smutter op igen. Så tager jeg den anden ende af karabinlåsen. Der sad jo også en O-ring i den anden ende. Sådan her. Og så låser vi sammen igen her. Og jeg tager lige fat her, så vi lige er helt sikre på, at kæden ikke vil smutte af igen. Så den der. Den skal lige have lidt mere, kan jeg se. Så det får den. Klemmer også lige lidt på den anden side. Jeg vil hellere være helt sikker. Så den der. Så har vi sådan set en halskæde. Så tager jeg mit vedhæng her. Og en lidt større O-ring har jeg fundet mig her. Så tænker jeg, at vi lige skal have fundet midten på armbåndet. Eller halskæden. Det er cirka her. Og så sætter vi den her fast. Man kunne godt vælge at køre den igennem en af løkkerne, så man er sikker på, at den sidder centreret hele tiden. Men jeg vælger lige at tage den rundt om som et vedhæng, så den kører lidt, ligesom man ellers kender med et vedhæng på en kæde. Så tager vi mellemledet her og kører ind imellem og lukker O-ringen. Sådan her. Så tager vi det her smukke, smukke vedhæng, som er tværboret zirconia. Super flot. Og når den er tværboret, så er det nemlig også rigtig nemt at arbejde med. Vi tager en O-ring her igen. Så. Og tager vedhænget på. Den vil. Det kan godt være, at jeg lige skal åbne O-ringen lidt mere op. Så.
Så. Og igennem den anden her på mellemledet. Og så skal den her ellers også bare lukkes. Og jeg giver den lige på den anden led også. Sådan der. Så har vi faktisk det færdige resultat her. Jeg kan se, at det laver jeg faktisk lige om. Fordi den her, den vender jo sådan lidt med siden til. Det havde jeg ikke lige tænkt på. Så jeg smider lige en O-ring mere i. Så vi er sikre på, at det vender lige. Sådan der. Igennem. Her. Og nu åbnede jeg jo så den her. Så den lukker vi lige igen. Sådan der. Smider den her på. Og igennem her. Og på den anden ende. Se nu, hvad jeg fik gjort. Den må vi lige krabbe ud her. Så, den der. Så fik vi den reddet. Så vender det nemlig rigtigt. Så er det med den flade side fremad. Så nemt kan det gøres. God arbejdslyst.